Hej, mit navn er Frans Møller. Jeg vil lige kort fortælle, hvad en RFID-label består af. Den består af en label, en antenne og en chip, som indeholder nogle informationer, man ønsker at sende videre i systemet. Forskellen på en traditionel barcode og en RFID-label, den er, at man kan sende ekstremt mange informationer i løbet af kort tid ved hjælp af scannerudstyr. Man behøver ikke at have line of sight. Man behøver ikke at se selve chippen. Man behøver ikke at se selve stregkoden. Man kan i princippet bare gå igennem et rum, og så kan man lynhurtigt scanne rigtig mange emner. Og det kan man gøre inden for få centimeter og op til rigtig mange meter på én gang. Derved kan man optimere systemerne rigtig meget, og samtidig får man også en meget højere kvalitet i læsningen. Hvis du synes, at det her lyder interessant, og det muligvis var noget, som kunne hjælpe dig og din virksomhed til at blive endnu bedre, så synes jeg, at du skal kontakte mig på 40 27 31 22.